Vi er i slutningen, eller forhåbentlig i slutningen, af en kæmpe sundhedskrise, hvor tusindvis af butikker har været lukket ned og ikke har haft muligheden for at få kunder ind på samme måde, som de plejer at kunne. Og jeg må bare sige, at jeg er foruroliget over at se, hvor lidt kreativitet der i virkeligheden har været derude. Hvor mange virksomheder, der bare har set på, at hele deres levebrød er blevet lukket ned. Og hvor få mennesker, der faktisk har gjort noget, skabt kreative løsninger for at få kunder ind i deres butikker. Jo, der var de her byggemarkeder, som ret hurtigt fik stablet Click & Collect-ordningen på plads. En ordning, som mange af dem havde i forvejen, men som ikke rigtig blev brugt. Men rigtig mange virksomheder, også byggemarkederne, har ikke brugt tid på at opbygge et online-publikum, hverken før coronakrisen eller under coronakrisen. Et online-publikum, som kan hjælpe dem med at holde sig i live i de hårde tider. Fordi de virksomheder og de brands, som har formået at opbygge sig eller ved at opbygge sig et online-publikum, som vil stå bedst i konkurrencen, i fremtidens konkurrence og i fremtidens krise, lige meget om det bliver en økonomisk krise eller en sundhedsmæssig krise. De virksomheder og de brands, som har formået at opbygge sig et online publikum. Det er dem, som vil kunne klare sig i fremtidens konkurrence. For vi går alle sammen rundt med sådan en her i lommen. Og det betyder, at alle skohandlere, alle boghandlere, alle møbelbutikker vil kunne invitere deres publikum med ind. Vil kunne lave online livestreams, hvor de vil kunne invitere folk med rundt i butikken, tale om, hvad der er den nyeste mode, og hvor publikum direkte på online kunne handle. Hvorfor har diverse boghandlere ikke brugt coronakrisen til at lave små programmer på YouTube og Facebook, hvor de taler om de forskellige bøger? Jeg mener, diverse tv-kanaler har de her programmer, og de bliver velset. Hvorfor er det, at tøjbutikkerne ikke har lavet små film, hvor de går rundt og taler om, om den mode, som kommer lige nu, og hvor publikum jo vil blive inviteret til at gå ind på deres webshop og købe det her tøj med det samme? Eller hvorfor ikke tage en kunde med, en til en i hånden, rundt i din møbelbutik og vise dem, hvad du har på lageret. Rådgive dem om, hvad er det rigtige for dem og hvad der er på mode lige nu. De kan ovenikøbet vise dig din stue lige nu. De kan stå og tage mål. I kan tage mål sammen, og du kan se deres stue og rådgive dem om, hvad du synes, at de skal have ind i deres stue. Og så kan de købe direkte en til en med dig. Hvorfor er det, der ikke er den kreativitet derude? Hvorfor er det, at man ikke bruger de muligheder, som der er, når vi lever i den imponerende tid, som vi lever i lige nu? Kreativitet kan skabe så meget omtale, så meget publikum, så mange salg i din butik. Det er kun et spørgsmål om at gøre det. Og det er rigtigt nok, at kvaliteten skal også være med. Du kan ikke altid stå med en skræmmet mobiltelefon og lave de her ting. Der er nødt til at være en vis kvalitet, fordi du skal konkurrere med Netflix, med HBO, med TV2, med DR. Men det kan lade sig gøre. Det er kun et spørgsmål om at gå ud og få idéerne. Og så er det faktisk ikke specielt svært eller specielt dyrt at gå ud og få en person som mig for eksempel til at lave de her livestreams. Der findes massevis af mennesker derude, som er enormt dygtige til at lave de her livestreams, og hvor alt muligt kan lade sig gøre. Så det er lige nu, at du skal opbygge dig det her online publikum, så du er klar til næste krise, eller til at bare stå den konkurrence imod, som bliver fremtiden.